Hej, hej. Mit navn er Brian. Du land på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Jeg skal tænke over, den mikrofonen er der. Det skal jeg godt nok. I dag tænker jeg, at vi tager og kigger på noget, som hedder foto i kraftig kulde. Altså meget kølig vejr. Hvordan bør du forholde dig i forhold til dit kamera? Så sidder du måske og tænker, hvorfor skal jeg være særlig opmærksom der? Jamen, det skal du sådan set, fordi det der med at tage dit kamera indfra og ud og udfra, ind og ind ud og udfra, ind i i stuetemperatur og så ud i lad os bare sige minus 12, minus 10, minus øh, Grønlandsgrader, altså så begynder der at danse kondens og fugt på dit kamera, i de kamera, i objektiverne. Og hvad med dine batterier? Hvordan bør du forholde dig der? Ja. Yeah. Det tænker jeg, at vi tager en kig på nu her. Hvad er jeg? Jo, jeg er derhjemme, ikke? så står jeg og skal, skal til afsted. Hvad vil så være smart at gøre? Jo, det vil være smart at tage sin taske, åbne den op og simpelthen pille dit kamera op. Pille SD-kortet ud. Hvorfor det, tænker du så? Jeg tænker, at øh, det er du måske heller ikke nogen grund til, når du er på vej ud af døren. Men gør du det til en standard ting, så er det måske nemmere ikke at glemme, fordi det skal jeg nok komme til. Så står du, og så tænker du, hvad så som batterier? Jamen, du tager alle dine batterier, inklusive det, der sidder i kameraet, det var derfor, du skal have det op. Det er ikke så meget SD-kort, det er faktisk batteriet. Så tager du batteriet og piller ud af de kamera, og oh, så putter du det ned i tasken igen. Hvad gør du så med batterierne? Jo, dine batterier, dem tager du simpelthen, og så putter du dem ind under jakken. Fordi der er koldt deroppe. Og det dræner simpelthen batterier. Det, det dræner dem. Så selv dem, du ikke Nej, det skal være nok op til. Så, så, nu tager du dit SD-kort og din batteri, og så putter du dem i en inderlomme. Så lukker du din taske, og så tager du på tur. Og det var en sindssygt god tur. Du fik taget en masse gode billeder, lækre billeder og alt muligt. Alt var lækkert, alt var godt. Du har selvfølgelig haft noget bøvl og noget træls med det her, men hvis du ikke gør de her ting, så dræner kulden dine batterier. Så når du står og skal til at proppe dit batteri i, eller har dit batteri i, så kan du faktisk stå med et batteri, der ikke lever og dem kan du stå med et par stykker af, hvis du bevarer mit tasken. Med din kropsvarme og indenunder under jakken har du mulighed for at holde din batteri varme. Dit SD-kort er måske ikke nødvendigt, men gør du det til en vane, så det er ikke noget, du går hen og glemmer, fordi når du så har været ude at skyde, og det var en god tur, og du fik en masse billeder, af din batterier har fungeret, jamen så kommer du hjem. Inden du træder ind ad døren, så tager du lige og åbner din taske igen, og der piller du simpelthen dine batterier ud, og du piller dit SD-kort ud. Så lukker du din taske, og så sætter du den indenfor, og så lader du den være. Når den er indenfor, så får den stille og roligt stuetemperatur, hvor den ikke får det her kulde -chok eller varme -chok. For det her chok her, det gør, at der dannes kondens. Så nu har du jo så dit SD-kort ud af de kamera, så du behøver sikkert pille ud af tasken for at tage dit SD-kort ud. Der har du allerede muligheden for at danne kondens. Nu står den stille og roligt i en kold taske, som stille og roligt bliver stuetemperatur, og det inderste kommer stille og roligt også med til at blive stuetemperatur. Du har dit SD-kort, du har din batteri, og din batteri kan du lægge til ladning over i laderen med dem. Bum, så er de, og det er også selv dem, du ikke har brugt, over i laderen med dem også. Fordi, så er de klar til næste gang, du skal afsted. Nu har du dit SD-kort ude, super smart, du har ikke så meget andet. Flimmeren fungerer ikke i aften, du har strøm på din computer, Puff. ind i den, sidde og kigge dine billeder igennem, Nyd de billeder, du har taget, eventuelt redigere lidt, hygge lidt med det, og så er du faktisk klar til næste tur. Når du skal afsted igen, så husker du din batteri og dit SD-kort, lægger det i inderlommen og tager afsted. Indtil du står og skal bruge dit kamera, indtil du er på shootet, eller hvor du nu har tænkt at du skal tage nogle billeder af hen, så tager du lige, og så tager du dit kamera op. Fordi så får det stadigvæk en stille og rolig nedkøling også. Ligesom det er stille og roligt for en opkøling, eller opvarmning indenfor. Du har stadigvæk din batteri og din SD-kort i orden. Det ligger i din inderlomme, så der er styr på det. Det var mine ord for i dag. Tusind tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.